Du står der faktisk. Det gider jeg sgu ikke have længere. Også dig. Din slemme møjo. Hvad er min slemme dreng? Hey, I begge to skal tisse lidt. Hvad tog vi så? Han gav mig et arbejde! Hvis det skulle da forkert det. Det skulle da fandme ikke rigtigt. Hvad hedder du? Det Umar. Hvad hedder du? Rødhætte. Okay, Rødhætte og Umar. Vi skal lære noget rigtigt. I dag skal vi have en parktime. Og vi får tidligere besøg en, der hedder Radi. Men han var syg, så han kunne komme. Men vi skal lige have en omgang parkertime. Umar, hvad gør en parker? Han gør sådan her. Hvad gør en parker? Det var noget Umar. Du hedder Rødhætte? Ja. Det er dig. Hvad gør en parker? Han slår. Det gør sådan. Han slår. Bang! Men du skal ikke gøre det. Du skal ikke... Ja, det var flot. Og dig, Rødhætte, hvad gør en parker? Han gør sådan her. Ja, det skulle da... Ja, det var flot. Det er den første.